det er jo en stor beslutning at fortælle, at man er homoseksuel. Fordi det gør jo, at man skal leve et andet liv, end man i et normalt liv, kan man sige, end almindelige heteroseksuelle. Så derfor forsøger man måske begynde... først så skal man selv erkende det over for sig selv. Men så kommer det spørgsmålet om at fortælle andre det. Og det er jo, begge dele er faktisk en stor omvæltning. Og så er der selvfølgelig også nogen, der skjuler det hele deres liv, som aldrig fortæller det. Ja. Men altså, det er forskelligt, det er individuelt, vil jeg sige. Okay. Altså, når jeg tænker tilbage på det, så har jeg virkeligheden, så har jeg altid vidst det. Men man kan sige, når man er et barn, så ved man jo ikke, hvad det er for noget. Man ved ikke, hvad det er at blive tiltrukket af andre mennesker er for noget. Det er først noget, man opdager efter puberteten, kan man sige. Men når jeg så tænker tilbage på de drømme, jeg havde som barn, som lille barn, så kan jeg godt forklare det på den måde. Så derfor så har jeg altid vidst det. Og for mig selv har jeg altid kendt det. Altid. Så det var ikke svært at kende over for dig selv? Nej, overhovedet ikke faktisk. Det var det ikke. Okay. Så var det faktisk min mor, der spurgte mig. Fordi hun havde haft det på fornemmelsen, og hun havde også fortalt min far det. Ja. Så det var en positiv reaktion. Altså min mor, hun sagde, at hun var selvfølgelig ked af, at jeg ikke skulle have nogle børn og så videre. Men jeg har 3 brødre, de har nogle dejlige børn, så det er fint. Så de klarer det. Så det var kun positivt. Og jeg har også ude i samfundet, så må sige på arbejdspladsen og andre steder her på skolen og så videre, der har ikke haft nogen problemer, vil jeg sige. Så på den måde er det en positiv historie. Jamen, jeg tror, det er svært for mange. Og det er det, fordi at det er jo et samfund, som bygger på, at vi er tiltrukket af det modsatte køn. Og sådan hele æstetikken og alt, hvad der foregår, bygger på det. Alle kønsroller og sådan noget, film og så videre. Selvom det er ændret meget, så er der alligevel, at der er et normalitetsbegreb, og så er der noget, som er anderledes. Og det er svært at være lidt anderledes. Det kan jeg godt forstå. I dag tror jeg det faktisk ikke. Jeg kan godt forestille mig for nogle år siden, for 20 år siden eller et eller andet, at der ville det være svært at være på en mandearbejdsplads, en rigtig mandearbejdsplads, som bøsse. Men det tror jeg ikke, der er noget problem med længere. Altså, nu tror jeg højst, jeg kender jo mænd og mandearbejdspladser også, og der er der højst noget drilleri. Men i dag føler jeg, det er accepterende drilleri. Altså, det er sådan lidt... man har det godt med hinanden, sjovt med hinanden. Ja. Okay. Nej, ikke crimes, vil jeg sige. Det kender jeg faktisk ikke nogen, der har været udsat for. Men selvfølgelig er der nogen, der har været udsat for tilråb og sådan et eller andet. Den type. Det har jeg også selv. Altså. Men det er jo altså... Ja, hvis man kommer i nogle forkerte kvarterer eller forkerte kredse osv., så kan man jo blive udsat for den slags. Ja. Jeg tror, at den unge generation, som jeg har langt færre fordomme, har nærmest ingen fordomme. Det er meget få, der har nogle fordomme. Altså det kan være nogle indvandrertyper, eller sådan nogen, som har en anden baggrund, som kommer fra lande, hvor de simpelthen ikke bryder sig om det, der er fremmed.